Altså, i den lille video vil jeg gennemgå lidt basale ting, hvordan man bruger WorldEdit. Så lad os bare komme i gang. Først du skal sørge for, det er, at du har downloadet pluginet Fast Async WorldEdit. Der ligger et link til det i beskrivelsen. Når du downloader det, bliver WorldEdit også automatisk downloadet. Så lad være med at downloade det, bare download Fast Async WorldEdit. Det første, du må gøre med WorldEdit, det er, at du skal bruge en træøkse. Den får du enten ved bare at hente den i dit kreativ, eller skal du skråstreg rundt. Hvis du gerne vil, nu har jeg sådan bygget byggeri her i træ, og det kan man blandt andet kopiere. Så hvis man markerer de to modsatte hjørner, jeg bruger left click på at sætte position 1, og højre klik position 2, så har jeg valgt det område her. Jeg kan også på skråstreg set, og så for eksempel diamond, og så kan du se, at det område jeg har markeret, bliver nu sat til diamanter. Ligeledes kan jeg stille mig her foran træet, og jeg skriver skråstreg copy. Og så kan jeg så ved siden af et andet sted skrive skråstreg paste. Bemærk, at den blok jeg kopierer på, det er også den blok jeg paster ud fra. Hvis jeg nu gerne vil dreje træet, kan jeg så bruge skråstreg rotate 90, og så vil det så rotate 90 grader mod højre. Så når jeg paster den igen, vil træet nu være til højre for mig. Hvis jeg gerne vil have det træ her til at være sådan spejlvendt på den anden side, det vil sige, at jeg spejler den over en akse, det vil sige over her, så kan jeg markere træet igen. Og så sørger jeg for at skrive skråstreg copy igen. Så roterer jeg den med rotate 180. Kigger langs den akse, jeg gerne vil spejle den her. Så skråstreg flip. Og kan så paste igen her. Så vil du bemærke, at træet er så spejlvendt. Og det kan man sådan bruge, hvis man gerne vil bygge en cellegang eller sådan noget. Så kan man bare kun bygge den, så bygger man bare den ene side af en cellegang, og så kan man bare flippe den over. Med WorldEdit kan du også markere et område. Og bruge skråstreg set, og så for eksempel 98. Det er ID'et for Stonepick. Og så sætter du så den blok i det område. Hvis du skriver din blok, du vil placere, for eksempel græs, så kan du sætte et komma og tilføje flere blokke. Og så vil det så leadet fordele det område med de blokke, du har valgt. Nu har jeg sådan en lille firkant, jeg vil lave her. Så kan jeg markere de to modsatte hjørner. Og hvis jeg nu gerne bare vil lave væg på området, kan jeg bruge skråstreg walls. Og sådan en blok, jeg gerne vil lave som væg. Så har jeg en boks med væg i. Det er så med WorldEdit, at man kan lave det, der hedder en schematic. Og en schematic, det er en fil, man kan overføre til andre servere og andre spillere, så man så kan dele det samme build på flere servere. Hvis jeg igen markerer det træ, jeg har her, og jeg går ned foran det, og jeg kopierer det, så kan jeg også skrive skråstreg, skim, save, og så navnet på træ. Nu kalder jeg det bare for tree. Når jeg så har gemt det træ, kan jeg så skrive skråstreg skim, og så kan jeg skrive skim list global. Det kommer så ikke noget op. Men jeg kan så sige skim load, og så tree, og så har jeg så loadet den fil, og kan paste den herover. Og jeg vil lige vise, hvordan at du finder frem til din WorldEdit fil inde på din RuinSSP. Og når du er inde på din RuinSSP, som du se her, så vil jeg, at du plugin mappen, finder WorldEdit, trykker så på schematics. Den mappe her vil kun være der, hvis du har lavet en schematic. Så sørg for at lave en schematic, som jeg gjorde før, ligesom du har lavet schematicen tree, og så vil mappen komme frem. Den her schematic kan du bare sende til andre personer, og så kan de selv spille på deres egen server på samme måde. Og det er også på den måde her, at du tager en schematic fra internettet og kan uploade til din server, så du kan få builds fra nettet ind på din egen server.